Okay, hej alle sammen. Velkommen til. Så jeg tager lige lidt mere lys her. Vi lige over med mig her. Yes. Skal vi prøve det på den her måde? Prøv at gøre sådan her. Vi er lidt hyggeligt hjemmestudie her. Jeg har bygget, og det er altså med sådan ondt i maven i dag, men ikke sådan ondt i maven på grund af noget psykologisk, eller man skal sige psykologisk, som kunne gå pleje at være i hvert fald mit vedkommende. Jeg har altid troet på den der mind-body connection. Fundet ud af, når jeg havde ondt i maven, så har det næsten altid været noget psykologisk. Jeg ved godt, lave ting med frugt, at man har spist et eller andet, du ved, whatever. Jeg er så træt af de der gamle konventioner, de der gamle måde at gøre det på. Jeg synes, det hele skal være skraldespand. Det virker ikke til en bib. Det er baseret på min egen barndom, og den måde, det fungerer på min barndom. Så nu vil jeg gerne tage ejerskab over det, at det har været mig selv, der har været årsag til det. Så det er ikke en kritik af nogen andre end mig selv. Og nu er jeg her for at sige til mig selv, det er fint nok at give slip på det nu. Så det tjener mig så langt, som det har tjent mig, og nu giver jeg slip på det. Det er lidt ligesom at have haft et stofmisbrug, lad os for eksempel tage et hashmisbrug som eksempel. Det har tjent dig så langt, du er ikke død jo, så ellers vil du ikke være her, at du sidder og hører på de ord, jeg siger. Så det har fået dig så langt, og det er også okay, du giver slip på det nu. Det er lidt sådan, jeg har det med gamle ting. Fordi der kan komme alle mulige psykologiske ting, så får man Stockholm-syndrom, og man begynder at bruge følelser for dem, der holder en kidnappet, og man har det også dårligt, og skal jeg så give slip på det, og de har også behandlet mig fint, og de har jo ikke gjort det ene og gjort det andet vemmeligt ved mig, og sådan så. Bare give slip. Tillad dig selv at give slip og komme videre. Så alle de der gamle ting med alle mulige omsorg og det ene og det andet, fejlagtigt, fordi man har prøvet at vise folk noget, og så i stedet for de har set dem vise dem, så har de set omsorgen i det og sådan noget, fordi man altid har været synsk, og altid har været Jesus og de der. Jeg ved bare ikke længere, det skal ud. Så, i dag skal vi snakke om det her med træning. Det er stadigvæk en smule vinde i. Vi har 1,5 time, tror jeg nu 12, når til 13.30. Så lad os se, hvor langt vi når i dag. Kender mig, så ved man jo, at jeg kan snakke for nu af de næste 20 timer som minimum, nok også højst sandsynligt også langt længere end det, uden at miste dampen. Også til at kan det så findes min diæt, der er den sundeste på verden, og min træningspas mangler bedre, der er det bedste i verden, og ja, mine mavepine er væk. Det er mest mavepine, fordi jeg har spist for meget. Jeg har så ikke spist noget overhovedet, fordi jeg er på en faste, og det er onsdag, den 8. dag ud af de 10 dage, jeg faster, så jeg har ikke spist noget, men jeg har drukket noget. Så jeg ved ikke, om min mave skal bare blive udvidet, eller jeg føler, at jeg er fuldstændig mæt på, altså jeg føler, at jeg lige har spist jordens største måltid. Jeg har dømt i maven, når jeg spiser meget, hvilket er sjovt på en 8-dages faste, en 10-dages faste, hvor man 8 dage inden faktisk ikke har spist en eneste bid mad hver eneste måltid i 8 dage. Så det er lidt sjovt, hvordan de der ting kan ske. Så er historien om guruen, der satte sig og spiste en måltid, igen til næste år spiste andet måltid, tredje bord spiste 3 måltider, spiste 3-4 måltider. Som om, at det var et måltid, det har jeg også prøvet at gøre, for der har været vidner på det, og nu er jeg så også fastet mange dage, med at spise noget, og så været mæt, da jeg har haft det koldt, hvis jeg har haft det varmt, og man kan gå på gløder, og man kan skulle svære, man gør muligt. Men jeg er ikke yoga, jeg går op i de der cities, og de der superevner, man får det, man er ikke op i det, sådan noget, I går op i, ligesom rigtig spirituelt, ikke op i, manipulere aktiemarkedet, eller investere i aktier, eller krypto, eller noget som helst, fordi så misser man hele pointen med at gå op i det guddommelige, og så betyder det bare, at man ikke har forstået det så. Men det vi forstår den dag, I rent faktisk bliver spirituelt, og begynder at gå op i det. Men indtil videre, så det er mig, der er spirituelt, det vil sige, det er mig, der kan hjælpe jer, det er mig, der har svarene, og I er sikkert på samme niveau som mig. Og ligesom jeg lytter til dem, der er på et højere niveau end mig, så skal I lytte til mig af samme årsag. Så den er egentlig ikke længere end det, så har vi det ud af verden. Så vi har hørt om min baggrund, hvor jeg tror, vi nåede til skolen i Norge, eller sådan noget, gjorde vi ikke det, og så gik jeg over, og så begyndte jeg bare at lave Magnus Movement, jeg lavede videoen op i går, lavede en masse, det var fedeste dag i går, altså, men igen, jeg må ikke imponere, jeg skal inspirere, altså, prøv at forestille dig, du bare har Jochens bedste liv, prøv at forestille dig, du sidder lige nu, lad os lige prøve at tage ind her, bare sidder, ja, sådan der, og du hører de ting, du gerne vil høre. Så der kommer stemmerne kommer til dig. Din kæreste, ej skat, du er så sød, ej du købte dem, hvor du lækker. Du er flot, og du har store muskler. Du ser bare godt ud, du er bare sådan, ja, yeah, så baby, her, det er mig der klarer hjerterne. Og det er sådan en drøm, og du ved, en fantasi, som går i opfyldelse, og i virkelighed. Så ryst lidt her, lige flyder systemet. Alt det der kan blive virkelighed. Jeg ved ikke lige med den specifikke, konkrete fantasi. Ikke mindst, fordi så skal du også købe det andet, som så koster, så bliver du bange, fordi nej, så kan du det, og hvad er det, og så begynder du at gå op i pengeting. Men
i hvert fald følelsen, det giver dig, at will, og det er ikke mig, der gør det, det er Gud, og han gør det for at få dig til at indse, at han eksisterer, og for at få dig til at følge ham. Så det er ligesom den måde, han giver og opererer på. Og gør man det ikke, ja, så fortsætter man bare med den måde, man har det på, så man nødvendigvis ikke ved, at fucking mareridt eller helvede på jorden, men som er det, undskyld mit franske, jeg prøver at holde op med at bande, så jeg vil se, om jeg kan være med at gøre resten af videoen, jeg har bare lige brug for at komme videre. Bip på jordkloden. Så hvad hedder det? Nu kan jeg godt mærke, at den der psykologiske nede i maven, der begynder lidt. Så jeg kommer hjem fra skolen i Norge, og kommer hjem fra San Francisco, træner i Holbæk, tager til Argentina, USA, Canada, Mexico, Holland, træner, kommer hjem, træner noget, går til fitness og tror mest til min hus og tager det super alvorligt, hvor jeg kender folk, der har været på det, som ikke er kommet det. Bare testament til, at jeg er som person, at jeg gør ting alvorligt. Træner mig op til, at jeg går i munke-mode, lever som munk i 2 år, ingen koffein, ingen seksuel stimuli, ingen sukker, ren veganisme, ingen nikotin, ingen alkohol, siger sig selv. Træning hver dag, nogle gange 12 timer i træningscenter og vejer på et eller andet æble, lille bitte æble, i forhold til sådan et stort normalt supermarkeds kommercielt æble, så var det sådan en lille haveagtigt æble. Og det er jo fordi, at jeg bare ved, hvor meget energi der er i et æble. Jeg ved, solens stråle, jeg kan mærke, det er ikke det der fattige mindset, som du er i. Du må undskylde, men du får virkelig røvbugt i dag. Jeg er ikke det der fattige mindset, som du er i, hvor jeg ser på ting, og så står og har det vemmeligt, og så putter al den bip-energi over i de ting, og ødelægger den. Jeg ser strålen, jeg ser sandheden. Jeg giver det energi, jeg værdsætter det med mit syn, med min energi, med min eksistens. Jeg giver det en fundering med min energi, jeg værdsætter det, som ordet hedder. Jeg er kongen, jeg er universets hersker, jeg er legenden, der er hemmeligheder. Jeg efterlader spor. Tag mit tilbud, tag mit coachingprogram. Lær fra mig, hvordan jeg gør. Okay? Så hele tiden kommer vi over i det her. Du tvivler på, at jeg kan det, så kan jeg det. Så skal du lære fra mig. Så skal du rent faktisk købe ind på det. Så skal jeg vise dig, altså hele tiden frem, og det jeg gerne vil have, det er, at vi endelig får det her stadfæst nu, og får det gjort klar, så jeg kan få en cohort og et hold af mennesker, der følger mig, gerne 15 elever. Starten her omkring den 22. april. Jeg skal nok gøre mit for det, det skal nok komme til at virke, det er sikker på, det er allerede manifesteret. Der er allerede, hvis jeg har lyst til det, så er der allerede udgave mig selv, der har gjort det. Så det er bare at tage med den udgave og hive energi for den udgave hjem til mig selv nu. Og så rent faktisk få lært de her folk, hvordan de begynder at gøre de her ting, meditation, yoga. Jeg er den bedste til det hele, okay? Bip imposter syndrome, bip føle sig lille, bip føle sig værdig, bip dæmpe sit lys, bip bla bla bla. Jeg er kongen, jeg er legenden, jeg kan det, jeg gør det. Kom til mig, okay? Fedt. Jeg kan allerede mærke det. Kan I også mærke det? Kan I mærke noget? Det er fedt. Så skal det hverken være eller bedre, end at ja, så jeg løber meget, får løbet de her 5 km på 20 minutter, tror jeg det er 1 km på 4 minutter, og så, 5 af dem, 5 i lange der, så 20 minutter. Det gør også på tidspunkt 2 gange med en lille pause imellem på 10 minutters tid, så faktisk var 10 km på 40 minutter. Og jeg tror, at jeg prøvede at løbe den tredje, 5 km og nåede op på sådan 2,5 eller sådan noget, 3. Og så stoppede jeg en halv time eller 40 minutter efter jeg havde lavet de 2 første der. Så kan man sidde og regne det hele ud og lægge det hele sammen. Men lige nu der var jeg tilbage, jeg nåede op på 16, fordi så havde jeg jo det der hiccup midt i det hele, hvor der så skete nogle ting, som jeg vil gå i detaljer med, ud af respekt for de implicerede parter i sagen. Men så faktisk at sige, at jeg sagde fra starten, hvad der var sandt, og ja, det viser sig, at jeg havde ret fra starten. Så går vi måske ned i, så kan man sige, det er så her, vi er nu, ikke? Så nu træner det, jeg har sagt for 5, 6, 7 år siden, og det er sandt i dag, som jeg begyndte at sige det, og du ved, folk er blevet bedre til at lytte til det og forstå det og leve efter det og tage det alvorligt, hvilket er dejligt, så tak folk for det. Og hvor hårdt det har været for mig, og mængden af indre kampe, jeg skulle tage for at holde fast i mig selv, og ikke tabe mig selv, men hele verden fortæller dig,
at du er sindssyg, og du er skør, og du bare skal give op, og det ikke giver mening, og du siger en masse mærkelige skøre ting, og der er ikke noget, det du gør, der giver mening, og ingen forstår dig. Og bare vide, at du taler sandt, vide, at Gud er med dig, vide, at Gud beskytter dig, vide, at der ikke er nogen af de her mennesker, der kan tage stilling til en bibel, og de ikke ved en bibel eller noget som helst. Det er testamentet til min indre styrke og min viljestyrke. Jeg er en bibbing bjørn, jeg er en bibbing løve. Der er ingen, der når til sokkerholderen. Den største Navy SEAL, største soldat, største lejrmorder, killer, sniper, som en del af Van Gogh ved ham derovre med, du ved, elitesoldat fra USA, David Goggins. Ingen når til sokkerholderne i forhold til den indre kamp. Ingen. Jeg ved præcis, hvordan det er at slå den indre kælling ihjel i mange ledere. Og bare sige, du bliver bare nede i en fucking sump. Du skal ikke komme op endnu. Kan du fatte det? Der er ingen, der har bedt dig om at komme op, så du bliver bare nede. Det ved jeg alt om. Tro mig. Så jeg er det, man kan kalde en rigtig mand. Jeg er Grant Cardone den anden dag. Tilbage i syg, skal nok, men jeg gjorde det. Så det begreber jeg ikke, men der er stærkere til det. Cool, men i coaching spacet. Så sådan der er vi mænd, og ultimativt så er min drøm, at jeg skal ind i de mænd der. Jeg er nødt til at komme ind i mænd. Det er jeg nødt til. Og du ved, så snart mændene er klar, så dukker jeg op. When the student is ready, the master will appear. Så mænd, gør jeg klar, bered jer. Jeg ved godt, de der bip mænd der, bip mænd og sådan noget, synes det er sjovt at vil lege og spørgsmål, og tror ikke rigtig på det, jeg ved ikke noget. Ja, du ved, men de får røven på komedie for at sige mildt. De får bip på komedie. Det kommer til at gøre så, når de falder på deres. Desto større de er, desto hårdere falder de. Desto større de er, desto hårdere falder de. Så det er kun fedt, at der er lidt størrelse i modstanderne. Så falder de bare endnu hårdere. Der er kun én sandhed, der er kun én vej frem, og det er den, jeg prædiker, den jeg har ledet efter siden minimum 2018. Og det er den, jeg reinkarnerede for at bringe tilbage på jordkloden. Bringe balance tilbage til vores ødelagte økosystemer og systemer. Jordens overflade, vores soil, vores hud, vores landbrug, vores forhold til naturen, vores forhold til vores forfædre, konservatismen, traditionerne, i stedet for alt det her ligegyldige modernisme og konsumerisme og materialisme. Lige til at sprede op og bibi og spytter på det. Det er ikke noget som helst værd. Sæt din sjæl for cent på dollaren, altså. Så lad os få justice og retfærdighed tilbage, og lad os grind hårdt. Jeg har de resultater, jeg har nu, fordi jeg har offret alt. Offret alt for folk. Og den number one lektie, jeg vil give dig, det er, du ved, du vil blive vindicated. Du vil blive vindicated. Min historie er en historie af, at jeg i stedet for bare at redde mig selv og komme højt op, så jeg kontinuerligt dukket ned under folk, for at prøve at redde dem fra drukne. Og skubbet dem op til overfladen, efter jeg selv er faldet ned. Overlevet, fordi jeg er umenneskelig. Jeg har umenneskelig styrke. Jeg identificerer mig ikke som en menneske. For you know, så er jeg en alien. Jeg er Gud, jeg er en høj person. Jeg har reddet milliarder af mennesker i jorden over, gør det på daglig basis. Jeg har reddet folk så meget, når jeg går ind til mig og siger, du ved, det er min skyld. Altså, det lyder sådan negativt, men du ved, det er takket være mig, du har det godt, ikke? Så de bare, jeg aner ikke, hvem du er, jeg har aldrig mødt dig. Og når jeg siger, du ved, du havde det der problem, og du havde det der problem, så siger de bare, jeg har da ikke nogen problemer, det har jeg aldrig haft. Det er så god, jeg er til at hypnotisere, til at hjælpe folk. Det er det niveau, jeg er på. Og jeg er så selv ligeglad med, at jeg får den ære eller credit nogensinde, fordi det var sådan, det er at være den, jeg er. Det var sådan, der var mig. Der takker jeg til, det er min sjælmission, det takker jeg til, inden jeg skrev mig op til det. Det er det, jeg har skrevet mig op til. Jeg vil ikke have det på nogen anden måde. Jeg kan ikke stoppe. Jeg er en ustoppelig, utrættelig maskine, ustoppelig, utrættelig kraft. Der var grinder nat og dag, der var skal nå i mål. Jeg skal have succes. Uanset hvad det koster. Uanset hvad prisen er, så har taget livet af mig. Jeg skal have succes, uanset hvad. At fejle er ikke en mulighed. Failure is not an option. I only know how to win. Jeg ved kun, hvad det vil sige at vinde. Jeg ved kun, hvad man vinder. Det er det eneste, jeg kan. Jeg offrer mig selv milliarder af gange. Og hver eneste gang, folk hopper i den og falder pladask og på den over mig, for at det så går op for mig, så tid senere, et år eller to, eller hvor lang tid Max skal tage. Wow, du ved, det var nok dumt, vi skulle lytte til ham der. Og jeg råber det stadig i ansigtet. Jeg grinder stadig hårdere end dig.
Jeg kan ikke holdes nede. Jeg kan ikke tabe. Jeg kan kun vinde. Jeg er Gud. Jeg er legenden. Jeg er kejseren. Jeg styrer det univers. Jeg dominerer det univers. Så for at vende tilbage til nogle af de her ting, så har jeg selvfølgelig studeret alt det esoteriske. Jeg kender alt sandheden, hvilket er derfor, jeg gør de her ting, uden at nogle af de her kun ting, der vil gå normale mennesker på. Alle de her ligegyldige konstruktioner, som rent ud sagtens bare være ikke andet end en ligegyldig illusion. Simulation, drøm, kald det hvad du vil. Så går vi ind i min største gennembrud. Og der vil jeg mene, at det faktisk er for nylig. Det er faktisk inden for den sidste måned. Virkelig. Der var jeg nede nu i Go to Fitness. Fedt og sund. Fantastisk. Hvor jeg kommer ind hver morgen, jeg har en rutine, jeg passer. Dum. Ja, så er det lidt tid til det ene, lidt tid til det andet, så er det sjovt, så er det lidt, du ved. Og nu kommer kickeren. Alt det her, jeg bygger op, det er et kæmpe højhus, det hele. Prøv at nu kommer kickeren, okay? Helt ned på bunden i fundamentet, hvis det er af. Jeg er bare under oplæring. Jeg behøver ikke engang have nogle af de her vægt på mine skuldre. Jeg behøver ikke engang gøre nogle af de her ting. Jeg kan gå ned og få hvilket som helst job, hvilket som helst forretning eller butik, hvor som helst, jeg vil på jordkloden nu. Jeg kan tage ud og rejse. Jeg kan sælge det her guld, jeg har her. Bare lade det være. Opsige alt, forsvinde, rejse et sted hen. Gå, banke på en dør, spørg med et glas vand. Overleve, skrælle noget mad, spørg med et måltid mad. Velsigne folks familier, børn, hunde, hvad de har. Hjælpe dem med et eller andet, bygge et skur. Bo der, låne et gæsteværelse. Altså, hele verden er bare en lege, hvis verden er bare en oyster. Det er bare en matrix, der symboliserer skabelsen. Så kommer der til at være hårde dage med masser af regnvejr og tordenvejr og ingen mad og ondt i maven og sult og fortrydelse. Hvorfor gør jeg det her? Hvorfor startede jeg? Jeg skulle bare være blevet hjem, jeg skulle bare lytte til, hvad indtil det ekstra tilfældigt familiemedlem sagde, som var kritisk over for drømmen. Ja, det kommer der selvfølgelig til, den del af rejsen. Men når jeg måler med det til sidst, selvfølgelig gør det. Når jeg frem til, at jeg møder guden, laver ashram, mediterer, dyrker yoga, gør alting. Ja, selvfølgelig. Jeg kan til hvorhen jeg vil. Alle mulige lande, som ifølge Udenrigsministeriet er usikre og farlige at færdes i. Ja, hvis du er noget terrorist, se fra deres perspektiv, som en vestlig oppressor, der undertrykker dem økonomisk og holder dem i perpetuel fattigdom, grundet ustabile, usikre finansielle markeder, der er lavet til at holde al velstanden på hvide hænder, vestlige hænder. Så kan det godt være, at det er relativt farligt at tage dig hen. Så kan det godt være, at de vil kidnappe dig. Så kan det godt være, at de vil lave et scam og bede om dit kreditkort. Men er du helt normalt menneske, der forstår hudfarve lige meget, race lige meget, undskyld, jeg bliver fejl, så kan det godt være, at de faktisk er fuldstændig fløjtende ligeglade. Okay? Så prøv at vågn op! Okay? Jeg er så træt af det her cirkus, altså det er simpelthen, tænk at man skal igennem det, altså tænk at man skal stå model til det, det er simpelthen latterligt, at folk kan være så bim bam bum geniale, mangler bedre. Så det kan man selv helt worked up her. Det kan få mig selv helt worked up her. Men så faktisk, at jeg kan løse alle problemer på jordkloden. Der er ikke et eneste problem, jeg kan tænke over, og allerede har løst en milliard gange inde i min forestilling rent teoretisk. Nu skal du bare give mig det, og så gør det i virkeligheden. Sådan der. Jeg skal gå ind i verdensfred på den her planet en milliard gange over. Så gennembruddet har været den sidste måned, altså kom ind i min krop, kunne tage Silver Method, Silver Ultramind Method med Vishen Lakhiani, jeg også tog i gamle dage, der du ved, de prøvede at få mig ned, og de prøvede at stoppe mig, og flytte min bevidsthed ind i metal, ind i plastik, ind i mine knogler, ind i min hud, ind i planter, ind i kæledyr, ind i hunden, ind i min krop, glemme alt muligt biologisk paradigme og lægevidenskab, der var lige til at sprede op, og der ikke kan en altså. Jeg vil til en altså. Jamen så dø, hvis du gerne vil dø, så læg dig til at dø, altså. Hvad skal vi andre gå op i det for? Hvorfor skal det være vores problem? Der er masser af muligheder, hvis det ikke er det, du vil. Du kan fx se alle mine videoer på YouTube, non-stop dag og dag ud. Du kan ringe til mig og tage kontakt, som jeg har sagt i countless TikTok-videoer. Og tage noget handling og gøre noget. Hvis det handler om de interne barrierer, du har, og du ikke tror, du er god nok,
så tag alligevel og række ud. Jeg har også været der. Hvorfor skulle det være mig? Hvordan kan det være mig? Hvorfor mig? Hvem er jeg til at skulle gøre det her? Jeg er jo bare bla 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 bla. Okay, tag den der safety pin ud og kom videre. Det er ikke andet en historie, du fortæller dig selv. Det er ikke andet en software, som din computer kører på et program, din hjerne kører på, som er ved med at sidde og gentage. En broken record, der bare sidder og spiller rundt derinde. Tag det ud, knæk det, put noget nyt ind. Jeg er en Gud. Jeg er en magnificent being, jeg er en magnificent skabning, jeg er skabning af lys. Jeg kan være villig, jeg er stærk, jeg er motiveret, jeg kan nå min mål, jeg er dedikeret. Okay, jeg har gjort det i overvis, hver dag, non-stop, med masser af familiemedlemmer, venner og omgivelser, der har sagt, at jeg var skør, sindssyg, skizofren, det ene det andet. Okay, så jeg gider ikke høre på jeres bibbing dårlige undskyldninger. Der er ingen dårlige undskyldninger. Erstat det med en god grund. Hvordan er det lige om 5 år, om 10 år, hvis du bliver ved med det, der du har gang i nu? Endnu en skilsmisse. Børn, der hader dig. Børn, der skriger. Endnu en depression. Endnu en stressindlæggelse. Endnu en gå ned med fladet. Endnu en blive fyret for jobbet. Endnu en sygemelding, langtidssygemelding. Endnu en endnu en familiemedlem, der endnu en begravelse. Kom videre, mand, og kom i gang, mand. Og få lavet noget, og få skabt nogle bibbing-resultater. Vi er altså bare mennesker, vi har 2 hænder, 24 timer på et døgn. Hvad gør dig til sådan en speciel offer i forhold til alle os andre? Der er ikke noget andet end mennesker som os to, der har skabt alle de ting, du ser omkring dig. Det fjernsyn, den bogreol, den sofa. Mennesker som dig og mig, der ikke var et hak klogere eller bedre eller dygtigere, end du er, har siddet og skabt det her. Du kan røre ved verden, og så kan den røre dig tilbage, så kan den poke tilbage. Du kan glo i noget, så glor det tilbage ind i dig. Du kan snitte en trafikur ind og putte noget af dig selv ind i virkeligheden. Når du former virkeligheden. Det er et billede, det er en metafor. Så er det med hele universet. Du kan blive næste Steve Jobs, Mark Zuckerberg, Elon Musk, Bezos, men nej, du har travlt med at sidde og snakke bip om dem. Du har travlt med at sidde og snakke guld om dem, fordi du ikke kan en bipping bip. Det er så værdiløst, du er som menneske på jordkloden. Det er spild, at du har en hjerne. Det er spild, at du har noget luft. Det ville have bedre, om du var død og ikke var her, som var mere luft til os andre, som rent faktisk laver noget, udretter noget, og får at skabe nogle resultater og skabe noget værdi, og hjælpe nogle mennesker gratis, uden at vente en bip i retur. Okay? Og nogle af jer, bip og bip, har brug for at høre det her. For I tror, det er en bipping leg, og jeg tror, I kan sove med Magnus, og jeg tror, I kan lege med Magnus. Jeg er farlig. Jeg er pikhud. Jeg er et pindsvin. Jeg shredder. Jeg shredder egoer. Jeg destruerer dig. Så den sidste måneds tid, kom dernede i Fællessund, få lavet det jeg skal, kom ind i min krop, jeg trænede fuldstændig op, bare på en måned, altså Corpus Christus, den gamle der med Jesus krop, og jeg har alle krop på ørekloden, jeg har alle fra alle de vandsiger, alle de vandskabte kroppe til de største bodybuilder-kroppe, jeg har alle ansigter, alle stemmer, alle humører, alle genrer, alle følelser, kæmpe kartotek, arkiv, kald det hvad du vil, gemmelager, jeg kan trække det frem, at du ved, og det hele er automatisk, så hvis du tror, at du kan styre mig ved at gøre noget, eller bede mig om at gøre noget, eller se en speciel evne, eller bruge noget, kan du ikke, fordi det der lukker ned. Så snart du vil se det allermest, og det er allermest, så er det overhovedet ikke, og når du mindst forventer, så er det der. Det var så Gud opererer. Det er så Gud bubber din bipping bip på daglig basis, indtil du indser det. Din bipping bip. Okay? Skal vi se at komme videre? Eller vil du stadig ligge og lege rundt og sove rundt? Tænk jer nok, så jeg ser at komme i gang med at lave noget alvorligt. Tag ja til det bipping tilbud, når jeg sender det til dig. Kapish? Så hvad hedder det? Ved I, hvor hårdt jeg har kæmpet for at komme hertil? Ved I, hvor hårdt jeg har kæmpet for at komme hertil? For at sidde her i den her lejlighed lige nu med alt det, jeg har. Ved I, hvor hårdt jeg har kæmpet, hvad jeg har været igennem? Vi burde have været død, vi burde have været død flere gange. Men jeg sidder her, kring mit hjerte ud for at hjælpe dig. Gratis, uden risiko. Men du skal lige spørge nogen, og du har lige en bekymring. Og hvad med bollerne, der skal sættes i ovnen? Hvad hvis der går 10 minutter? Fuck out of here. Fuck out of here. Get real, mother beep.
Så har vi min nuværende rutine, perfekt segue for det største gennembrud. Igen, det handler om træning, det her Magnus Movement. Bare lidt opsang, lidt motivation der til folket. Nogle af jer har brug for at høre det, nogle har brug for at høre det, ved hvem der er, men nogle har. I den nuværende rutine kan man sige, at og mærke, hvordan det overhovedet ikke påvirker mig at gøre det. Det påvirker mig overhovedet ikke. Hvis du vil se, at jeg gør det 20 gange mere, så vil jeg begynde at mærke det, som hvis du gjorde det, jeg lige gjorde, så vil du være på dit maksimum. Det er bare for at vise dig niveauforskellen. Og det vil jeg så kunne gøre i et par timer. Så efter 2 timer cirka, så vil jeg gå op til en helt anden grad, som du aldrig har set før på hele jordkloden. Så vil du få vulkaner til at gå i udbrud. Og himlen vil sortne, og lyn og torden vil komme ned, kan jeg love dig for, på en måde du aldrig nogensinde har set før. Når du tæller for nyderne, så er der ikke andet end dårlige nyheder der. Så lad være med at ønske at se det, okay? Vær glad for at du er på min gode side. Jeg er ikke en person, du har lyst til at have som fjende, lad mig bare sige det sådan. Jeg har nogle temmelig magtfulde venner, temmelig magtfulde steder. Så siger jeg ikke mere om det. Så min nuværende rutine, den er simpel, fordi jeg er geni. Jeg er genial. Jeg er det største geni, der nogensinde har eksisteret på jordkloden. Min rutine er så genial, at selv når jeg fortæller den, jeg kunne bruge 400 timer på at fortælle min rutine. Okay, men igen, det handler ikke om at imponere. Så nu vil jeg tage energien for min rutine, og så vil jeg prøve at skabe noget godt for dig med den. Prøv at forestille dig, at du har det godt. Prøv at forestille dig en blomst. Kan du det en blomster af? Ja, en blomster af en kvinde, en kjole, en forårs-sommerdager. Han er så smuk med blondine og små dejlige, uden at gå for meget over 60, med en lækker krop og kjole og alting, og ankler og arme, og hun siger, en sexy navn, en sexy navn, jeg elsker dig, du er så sød, du er den bedste, Det er sådan det er, okay? Det er sådan min rutine føles, den er matematisk, den er geometrisk, den er perfekt, okay? Mange har spurgt mig, Magnus, du siger din brain figure til perfektion. Nu har jeg ændret lidt, så jeg ændret lidt over til harmoni, nu har jeg ændret til storhed. Storhed er oplagt for mig, fordi det hedder Magnus. Magnus betyder the great, den store, det vil sige storhed. Det er magnetism. Jeg hjælper folk med at nå frem til deres storhed, tabe ind i deres storhed, træde ind i deres storhed, deres fulde potentiale, deres sande potentiale, unlock it, frigør det, lås op for det. Okay? Bliv hvem du altid har været, bliv hvem det mener du skal være. Og bare for din storhed, okay? Verdens præsident, FN's generalsekretær, USA's præsident, internationale lands præsident, 10 gange større end det spirituelle ledere, okay? Ledere af spirituelle communities, Mahatma Gandhi på steroider, gang 1000, okay? Ideen om, selvfølgelig ikke den regulære Mahatma Gandhi, så det kunne nok også være sjovt at se, bortset selvfølgelig fra health risks associated med steroid use for extended periods of time, which I will not go into depth on further in this video. Så hvad hedder det? Min nuværende rutine matematisk. Jeg sidder et sted, gør nogle ting, regner, så er jeg bare sådan, boom, den her dag vil komme. Sætter 2 timer efter, jeg har intention blocks, vision. Jeg kører bil med min far, fortæller om det her intention blocks. En mand, der, ja, for better or for worse. Han er min far, jeg siger det sådan, og jeg hader ham, og jeg ærer ham. Det skal man som mand, det bliver man nødt til. Han elsker mig, han vil mig det bedste. Men i den der havde han følt sig, at han ikke lyttede til mig. Det var en hård tid. Det var en hård tid. Det var tilbage i 21. Jeg gik ned i judoskolen, og jeg knoklede og grindede, og jeg gjorde alt det her selvudvikling og spiritualitet på daglig basis. Jeg levede som munk for Bibs skyld, for Guds skyld. Hvem har nogensinde gjort det i Holbæk? Andet de munkeordner, der originalt og oprindeligt set stiftede byen. Sortebrødreklosteret, Gråbrødrene i Roskilde, ærkebiskop Absalon, biskop, munk, kristendom, religion. Hello? Hello? Anybody there? Christian, Christ offer, George, Saint George, Andreas, disciple, Peter, disciple, Paul, Paulus, brev, hello, anybody there? Michael, Michael, Raphael, Israel, Ishmael, Isaac,
Hello? Anybody home? Jesus Christ, Jesus Lord. Alle steder, alle vejnavn, alle navne, alt kommer fra religion, der kommer fra Gud, der kommer fra det spirituelle. Du skal igennem religion også. Det skal du også bryde over. Du skal gå op i spiritualiteten. Organiseret religion, organiseret kriminalitet, jeg ved ikke, hvad der er værst. De er de samme, som du synes om det ene, synes om det andet. Ting kan ikke organiseres, de skal være løsluppende. Jævnfører kvindelig energi, feminin energi, og kvinderne ved det. Stop med at undertrykke din bedstemor, så bliver fri. Min bedste råd til dig lige nu. Derfor vil alt gå godt. Du kan ikke kontrollere naturen, du kan ikke kontrollere, du kontrollerer bare. Okay? Lad være med at brænde hekse på bålet, alle intellektuelle kvinder blev brændt. Intelligensen i Polen blev slået ihjel af Sovjetunionen. Intelligentiaen i Sverige blev slået ihjel af en eller anden konge i Danmark i whatever. Har en sang om det, og blodbad i Stockholm og det eller andet. Man tager folk, der er kloge, folk, der kan tænke sig om, folk, der er hjerter, folk, der konspirerer, mødes og lave planer om, hvordan de skal gøre ting. Henretter dem. For at deres planer ikke skal blive til virkelighed. Ja, kommunister i The Red Scare i USA laver containment policy under den kolde krig, for at kommunismen ikke skal sprede sig. Laver revolutioner, franske revolution, bolsjevikerne, der slog zaren ihjel i Rusland, fjerner kongefamilierne. Hallo, anybody home? Få en grundlov, er vi glade for den? Okay, fint. Skal vi prøve at lære noget af det historie på et tidspunkt? Det skal bare være docile, bip peasants, der bare adlyder og sidder deprimeret og ked af det, eller bip piller, som de sælger os. Hello, du er en gud. Vågn op. Svar på det her ene spørgsmål. Hvornår glemte du, at du var en gud? Hvornår glemte du, at du var en gud? Hvornår glemte du det? Hvornår glemte du det? Hvornår glemte du det? Hvornår glemte du det? Svar på det. Hvornår glemte du, at du var en gud? Svar på det ene bibelens spørgsmål. Og så stopper jeg med at snakke, for nu er jeg til, da jeg dør. Nogensinde, så nævner jeg ikke det op igen, når jeg har fået svar på det spørgsmål. Hvornår glemte du, at du var en gud? Hvornår accepterede du, at det sådan, at dit liv skal se ud? At du skal work 9 to 5, og så ligegyldigt offentlige debatter om faren med kunstig intelligens, og nu er Elon Musk blevet en pro til det ovale office. Herregud, en cykellykke nede i krydset i nummer 5. Kom videre, mand. Vågn op. Du manifesterer din egen virkelighed. Vi er guder, vi er ment til at reagere den her planet, det her univers, det her multivers. Vi har Metatons kube, vi har hellig geometri, vi har Pythagoras, vi har Tot, vi har Hermes, vi har Asklepios, vi har Imhotep. Vi har gigantiske helbredere, Jesus Kristus, ingen undtagelse, bare endnu en af myterne, Hermes Trismegistus. Prøv at komme tilbage til nogle af de fundamentale tekster, gnosticisme, Enochs bog, de fortabte kapitler, Ark of the Covenant, musik, sfærerne, frekvens, vibrationer, lyd, Nikola Tesla. Hello, anybody there? Hello? Magnus Christ, the anointed one, Kundalini, chakrerne, opvågningen, hinduismen, Shakti Deva. Wake the beep up, dog. Wake the beep up, brother. They're keeping you enslaved, they're keeping you in change. But it's not even them who are doing it, it's yourself. Because you're afraid of your own power. You're not afraid of being powerless. You're afraid of being powerful. Because with great power comes what comes? Great responsibility. So then you have to give up the alcohol, the women, the drugs, the sex, and you have to be and become who you always meant to be and become. The greatest legend the universe has ever known. You take Prince, you take Michael Jackson, you take all the architects, the greats. You take Leonardo da Vinci, you take Steve Jobs, you take Walt Disney. Hey, you take Eminem, you take Kanye West, you mix them all of what you got.
You sprinkle a little bit of Niels Bohr and Einstein on top, Mahatma Gandhi, Nelson Mandela, Che Guevara, et par poeter, nogle historikere, et par filosofer, og så Biggie og Pac. Så har du Magnus. Er du med? Svaret på det spørgsmål kan være et rungende ja for hele multiverset. I'm back, baby, in flesh and blood, reincarnated mother bib. Who wanted with me? I'm here. You know where I live. Address publicly available on the internet. Don't hesitate now. You had so much to say before. Der er så mange, der havde så meget at sige før. Var ikke dig, der havde mulige ting, du gerne ville sige? Nå, hvem er det nu, du er? Hvem er det nu, du er? Nå, det er dig, der den der bip, der bruger mig tilbage. Det er nu kan jeg huske det. Ja, okay, held og lykke med det, vi ses. Ha' det godt, vi ses en anden dag, vi snakkes ved, ikke? Du må hygge dig, hej. Okay, fint nok. Det er der, vi er. Så, hvad hedder det? Min nuværende rutine er voldsom. Den er vanvittig, den er genial i mangel bedre. Den er stille og rolig, baseret på, hvem du er. Fordi den er så perfekt, som er geometrisk. Den tjekker bare ud på en masse parametre. Den er kompakt. Okay? Findes der alle mulige ting herover, der ligner alle mulige bla bla bla, og omvendt alle mulige ting hernede, der bare er et helt andet sted. Min er bare her, hvor den skal være. Lige præcis i centrum af det hele. I perfekt harmoni med universet og græsstråene og årstiderne. Og vinterens komme og gå, og det er faktisk noget, vi alle sammen skal erfare på et tidspunkt, og vi skal godt kunne være døde lige nu, og at alt, hvad vi overhovedet har, det er et mirakel. Og hvert sekund, der går, hvor vores hjerte slår, og vores blod banker, og vi ånder og trækker vejret, hjertet slår ikke så gange i minuttet, det er en gave fra Gud, som vi ikke bare kan tage for givet, det kunne blive taget væk på et splitsekund. Lige nu, hvert sekund, der er et ekstra antal mennesker, der dør af sult rundt omkring på verden, der dør i trafikuheld, der dør på sygehus rundt omkring på grund af lægers fejloperationer og diverse andre folkesygdomme, der kan fjernes, hvis vi gad at kigge på vores bibeldiæt, og lade være med at gå op i profit, men rent faktisk sætte menneskers behov først. Nej, fordi der er lige noget andet, der er lige en anden krise i fjernsynet, der skal distrahere os. Så bliver vi distraheret med corona, så bliver vi distraheret med en Ukraine-krig. Det næste bliver nok en alien-invasion. Og før det var det 9/11, og så skal vi slås dernede. Så vi hver eneste gang, at vi er ved at vågne op, så kommer der en ny krise, der distraherer os. Så vi så skal bruge ekstra tage tid på, indtil vi så glemmer den og den falder ud. Og i loven beholder vi heldigvis for en måned eller to, til vi er begyndt at tænke, vent lige, der er der. Nu er en ny krig, så skal jeg gå op. Vi kan ikke snakke om andet uafbrudt. Trump. Loven beholder, der er en kritisk tænker, der har en anden holdning end dig. Så kommer han af aberne. Hold ham nede, skubber ham ned, han tænker anderledes. Få ham rettet ind, så vi bare kan slæve rundt dernede i minen. Jeg ved ikke, du har hørt om Gulagen i Sovjetunionen, hvor de bare havde slaver, der stod hakket i sten hver dag, som slavearbejdere ude i minen. Men du er ikke sikker, at du er en af dem lige nu. De er bedammet, altså. Utroligt, hvad man skal stå på den til. Utroligt. Vågn op, danskere. Vågn op, menneske. Vågn op, person. Vågn op, Gud. Vågn op. Prøv at være lidt entusiastisk. Theos fra Theos. Gud. Prøv at have lidt Gud i dig. Du har guddommeligt gnist i dig. En guddommelig gnist i dig. Du er lidt inspireret. Spire ind. Inspire. Åndedræt. Nu tager vi en vejrtrækningsøvelse her. Så vi ånder. Her. Bemærk. Jeg er ude af min brystkasse. Så her. Bare der er den god. Lige ekstra. Fordi jeg snakker. Så dyb vejrtrækning, så spyler vi maven ud. Kom der. Den her bog kan du mærke, der er hele Matrixen glitcher. Jeg dominerer verden med min hjerne. Crazy visuals. Så videnskabsfolk er det, at det skal være synsnævn, der bliver trykket med blod. Hvorfor kan jeg så lilla og grøn og gul, og det hele kører rundt. Når jeg er rundt med hvide gardiner og hvide lander, kan jeg så ikke se, om det er noget vasketøj, jeg hængende på mit
tørstativ, som den her computer står på, og desuden hvad ellers ser en grå sofa og en relativt, lad os bare sige brun, de mangler bedre spisebord, simplificeret, men you get the point. How is it possible? Energy, vibration, I'm seeing the ether, I'm seeing reality, I'm seeing multidimensional beings, multidimensional reality portals, other worlds, my friend. Without any drug, fasting for 8 days straight, not having consumed 1 ounce of food. Drinks, a little bit of salt, mostly 80% water. Explain that, scientist. Explain that scientifically. Okay, nu skal du undre mig, om hele computeren kollapser, og hele videofilmen bliver slettet, og den aldrig bliver uploadet, og ingen får den at se, fordi det revolutionerer universet uendeligt, og alle mulige psykiske eksperimenter, man har gjort med CIA i 70'erne, og bruge LSD og hvad ved jeg, Psychic Spice og kold krig og Sovjetunionen, og lokalisere de her Sovjet-ubåde, tage til militærbaser i Afrika og Fjernøsten og hvad ved jeg med den. Gør med det, hvad du vil, men indtil du når op til virkeligheden, så vil du fortsætte med at sove, og så længe du sover, så vil du bip. Det er derfor, jeg snakker bla. Mens jeg kan sige til dem, det er bare at tage et spejl, og så sidde og sige det, du siger, kun gå til mig, til dig selv i et spejl, og så svare på det selv, så vil du være bedre hjulpet. Og det er ikke en hån, det er ikke negativt. Det er seriøst sandt. Ha' den samtale med dig selv i et spejl. Indtil du finder ud af, wow, sådan, altså, det der mærkeligt, det er sådan, at jeg ikke snakker, det der irriterende, hvorfor snakker du så, altså, det skal du da ikke, det finder jeg i. Nej, og så prøv at forbedre din kommunikation, så du kan snakke pænt til andre, og være sammen med andre på en god ordentlig måde, så prøv at komme til mig, og så være sammen med mig, så vil det så en hyggelig snak. Kan du mærke forskellen i energien? Kan du mærke forskellen i energien, seriøst? Kan du mærke det? Det er umuligt ikke at kunne mærke. Så det er det eneste, jeg siger til dig. Det er, at jeg beder dig om. Så det er ikke mig, der er den onde. Det er ikke mig, der er den boogeyman og den farlige, som vi alle sammen har travlt med at sætte en ny konspiration. Jeg ved godt, 80% af jer bare sådan nogle bip, der render rundt og prøver at konspirere på mit downfall, ikke? Det er mig, der er kongen. Det er takket være mine bønner, at I overhovedet stadig er i live og i hovedet her. Så pas på, hvem vi leger med. Så siger jeg ikke mere end det. Min nuværende rutine, den er geometrisk. Den er storhed. Det er de her 2 timer, jeg har sat af, så er transport til ned. Tager hurtigt et kvarter herfra, jeg er konservativ med tidsestimater. Cykel, jeg kører igennem en kirkegård, allerede der, den er vigtig. Så det er faktisk, at det ligger om morgenen, klokken 5 om morgenen til klokken 7. Stop klokken 5, så plejer jeg at træne 2 timer til 7, nu ligger jeg så 7 til 9, så er jeg hjemme og arbejder klokken 9, synes jeg er godt til at begynde at starte arbejdsdagen på. Så bruger jeg 2 timer på at vågne op, okay, fint, så får jeg mediteret for hjernevaske mig selv med noget Gaia på den gode måde. Du kan altid blive hjernevaske, jeg vil hjernevaske bare mig selv med gode ting. UFO, astrologi, pyramider, alt sådan noget, i stedet for ligegyldige ting. Ideen om, at jeg rent faktisk kan noget og kan udrette noget og har magt og evner, at jeg er forandringen, som jeg gerne vil se i verden. Jeg så, var det ikke Martin Brand, der sagde, be the change you want to see in the world? Jeg har aldrig tænkt over, at det som har været mit mantra i mange år, faktisk ligger lige op til hans. Jeg har sagt bare, at du er forskellen. Jeg siger ikke, hvad er forskellen, du gerne vil sige. Jeg siger, at du er forskellen. Det er jo sådan, det er. Det er jo sådan, det er. Hvis du er i en skoleklasse lige nu, du sidder på Stenhus, eller du sidder på Slotsmarkskolen, eller Slotsmark, hvad de forskellige skoler hedder, eller du sidder i en eller anden skole, jeg kan navnet på i Jylland, eller hvad det er, og du gerne vil have, at der er et eller andet i din klasse, eller at der er et eller andet skolesystem i Danmark, eller i samfundet. Du er forskellen. Det er faktisk, at du er der, det er det, der ændrer det. Det kommer ikke op fra lærerværelset, eller fra lærerne, eller fra elevrådet. Det kommer fra dig. Dig. Du er forskellen. Det er dig. Det er den magt, du har for at sige, mig? Hvad er det for en stemme, jeg hører? Er det mig? Ja, det er dig. Altså, dig til at lægge tid og rum. Så handel på det, og så har jeg alt forberedt. Hvis du har indre blokeringer, hvis du har traumer, hvis du har dårligdom, episoder fra din fortid, hvor der er sket noget, du er blevet drillet, folk har snydt dig, folk har behandlet uretfærdigt, du har været et offer som barn, du er blevet bibelibab og bubelibub, og så videre, så kom til mig, så skal jeg hjælpe dig af med det, men det bliver højst sandsynligt en spirituel ceremoni, hvor du får lov til at ligge ned, og så åbner nogle portaler, og så arbejder jeg noget energi på dig, får nogle energiting igennem, der laver noget, det man kalder energiarbejde på dig, energy work, fordi jeg er en energy worker, jeg er en light worker, jeg er en lysarbejder. Så bliver det altså ikke, hvor vi sidder og snakker heroppe i en samtaleterapi. Det kan vi også godt.
Men så skal du forstå, at jeg har den bedste kommunikation, at jeg har en løsning på det, og starte mit spørgsmål uden at prøve at skære ud. Og det kan også hjælpe dig, når så skal jeg fastsætte tid, rum, så vi også skal have, at det bliver filmet, så alle kan se det, så du ikke kan sidde og lege rundt, men sådan at vi kører live. Det vil jeg gerne facilitere, ligesom bare kreativt svunker. Giv mig et rum, giv mig et lokale, giv mig et foredrag, lad mig lave lige så meget live på, som du har lyst til. Så skal jeg bip dit bip til ukendelighed. Fordi det er mig, der har ret, det er mig, der har svaret, så kan du indse selv dine egne begejstrede opvisninger. For det meste, bare fordi der råd, når folk stiller spørgsmål, så ligger svaret til deres spørgsmål inden i det. Right now, I'm kind of doing this. I'm just wondering, should I do this? Det var sådan, what do you think? Well, I think, yeah, but, well, then do it. Yeah, but what? Just do it. Yeah, but this. Yeah, but you just said you want to do it, and that's what you got to do to get to where you want to be. Yeah, but, yeah, well, then you don't want it. No, but I really want it. Well, goodbye. Du ved ikke? Nu bliver det for dumt. Nu gider man ikke spille mere tid på det. Det er så åbenlyst. Alle kan se det. Det er jo sjovt. Du er den eneste, der ikke kan se det, når du har de der problemer. Og hvis den anden kommer og siger sammen med dig, så vil du opføre dem samme, som jeg overfor dem over for dig, over for den person. Så det er vores forbandelse som mennesker på jordkloden. At vi åbenbart ikke kan se det selv. Og så må vi ty til guruer, og så må vi ty til profeter, og så må vi ty til interaktive ting. Og det vil jeg meget gerne være for dig og for jer. Det vil jeg rigtig gerne være. Det vil jeg gerne være. Det vil jeg gerne være. Det er fint, jeg har godt op. Jeg forpligter mig. Jeg ved bare, at det er inde i mig selv, og det er også derfor, det er den ultimative sandhed, jeg kan give dig. Men kommer det til, at jeg skal agere det, så gør det bare, men jeg overtræder aldrig nogen grænser, eller går over det Gud har givet mig mandat til. Siger sig selv. Det kan jeg, som jeg ødelægger det. Jeg vil aldrig give. Det er umuligt, det er automatisk. Det er ikke en mulighed. Men tak for tilbuddet om at gøre det. Tak for muligheden for at gøre det. Kærligheden flyder mellem os igen. Så vi skal tilbage til naturreligionerne. Vi skal tilbage til de antikke samfund, de original peoples, indigenous tribes, indigenous peoples. De var visere, end vi er i dag. Vi har vendt os væk mod det sandheden, og indtil vi kommer tilbage til den, vil vi være fortabte og vandre rundt i mørket. Famle rundt i blinde. Efter noget at holde fast i, noget der giver os mening i vores tomme konsumeristiske eksistens. Alle mod den her nye dokumentarserie på DR2, som handler om et eller andet uhyggeligt, hvor vi så kan sidde hjemme i sofaen og sige, det er da godt nok slemt, det her foregår, det er godt nok ubehageligt, ja. Hvem er det der, nu er de glemt i 2 timer, det er nok ikke det, der kommer til at frelse dig. Vel, hr. Svendsen? Nej, det tror jeg heller ikke. Så siger jeg ikke mere om den sag. Jeg tror, vi lukker den der. Ikke? Nu er det slut med alt det snak. Nu er det min tur. Nu har du haft din tur, nu har du prøvet, og det er i virket, og det er åbenlyst, det ved alle. Nu er det min tur. Okay? Tak. Så går vi ind i Mind Body Challenge, jeg gider ikke sige mere. Det er 2 timer, det er full body, det er 15 øvelser. Der er 2 frem, 1 frem, op, ned. 2 minutter på hver øvelse. Jeg kører noget resistance training, jeg kører for eksempel, når man lige starter, når man er helt op, når man er i midten, så er punkten imellem, det er ligesom en cirkel, og så kan man køre sådan noget med tid, og så er det hele tiden modstand i forhold til vægten, så kan jeg bevæge al energi rundt i min krop, så for mig er en øvelse ikke et sted, den er altid hele min krop, jeg er altid hele min krop engageret, jeg er altid holistisk, mit hjerte hænger sammen med min gut, det hænger sammen med min hjerne, og de er alle sammen intelligens, de er alle sammen hukommelse, mine muskler har hukommelse, min led, jeg ser ikke knogler, jeg ser ikke muskler, jeg ser bare en lyskrop, jeg har åbnet lyskroppen, regnbuekroppen, jeg er over det, jeg er vildt lys. Det mest guddommelige, jeg er helt tilbage til enhed, bare skaberen, boom. Før noget blev forurenet eller inaneret, helt ind i den reneste kerne. Reneste kerne. Så er der Mind Body Challenges. Det er så der med, som vi snakkede om før, at du som yogi og guru, og jeg tror, i Danmark vil man nok bare kalde det strækker og reflektor. Jeg ved ikke, om det giver mening, men en strækker og en reflektor er en, som du har hele tiden de her 2 aspekter, dualiteten, ikke? Non-duality, kan man så komme ind i, men som udgangspunkt duality, mellem det ene og det andet, dit og dat, hips og haps, mere eller mindre, du hører det konstant, det ligger i sproget. Er det ikke en bib, så er det bare, som man siger, ikke? Og der har du selvfølgelig maskulin og feminin, det er det, jeg kan lide at bruge. Du er også i ild og vand, du er også i sol og måne, du er også i strøm, altså elektricitet og magnetisme. Magnetisme trækker ind, elektricitet skyder ud, feminisme, altså feminin energi, trækker ind, maskulin skubber ud. Du ser det i græsk mytologi.
Du har Apollo, som desuden månerejsen hed, som har været som en raket, der forlod jordkloden og rejste op til en anden planet, i det her tilfælde månen. Det er Apollo. Han vil udforske. Okay? Og så har du Dionysus, Dionysus på dansk, Dionysus, som er den her fattige mand, der er portrætteret i billeder som værende nøgen og bo i en tønde, som ikke ejer noget, ikke har noget. Som er den klogeste mand på jordkloden. Fordi han ved, at der er ikke noget materielt, der nogensinde kan gøres med noget som helst. Alt er bare en følelse inde i hovedet. Du kan sidde i et fængsel, du kan sidde nøgen, du kan blive tortureret, du kan brænde op i helvede, og du kan føle, at du er i himlen, for det er alt sammen inde i dit hoved. Og du kan sidde i paradis, hvordan du envisioner det, og du kan sidde og lide som en sjæl, der brænder op i helvede. It's all up to you, my friend. Sådan jeg kan lide det. Spillet har været, ødelagt længe. Der er falske profeter, der dominerer. Der er falske mennesker, der er kendte og tjener penge og har medietid. Og jeg er tilbage her, og jeg har ingenting. Jeg har ikke nok penge, jeg har ikke nok followers, jeg har ikke nok likes, jeg har ikke nok kunder, jeg har ikke nok subscribers. Men det er sådan, jeg kan lide det. Fordi, lad os face det alle sammen. I ved jo alle sammen godt, hvem det er, der er kongen, ikke? Når dagen er over, så er der ikke nogen, der er i tvivl om, hvem det er, der bestemmer her. Hvis du skulle være i tvivl, kan jeg fortælle dig, det er mig, Magnus. Jeg har ikke brug for noget for nogen af jer. For jeg er på mit eget guld. Okay? Så, mind body challenge, det er bare det her med, at det er din hjerne, der styrer det. Jeg havde en kunde den anden dag, just happens to be my mom, whatever. Og igen, du skal overkomme den her mind body barriere. Du kan bare løfte den. Nej, jeg kan ikke, den er for tung, den er bare løft, skub, find ud af det, find en grænse der, tryk, modstand. Vil du benægte, at din krop nu skal mod noget vægt, der er tung, så du begynder at spørge musklerne, du benægte, der er piezoelektricitet, så du nu har elektricitet i kroppen, så du nu skal vælge de mitokondrier, som er de her powerhouse i dine celler, som er der, hvor at elektriciteten er i dine celler, at du har et nervesystem, der er baseret på elektriske impulser, at din hjerne, den er neurokemisk, den er electrochemical, den både har elektriske signaler, der sender frem og tilbage, der så skyder som et lille duftspor, eller en gammel parfumeflaske, der så sender nogle kemikalier ud, at der er forbindelse mellem det kemiske og det elektriske og strømmen, at det hele hænger sammen, at du har varme, for kulde og varme, så har du hurtig og langsom, hvis det er hastighed, har du høje frekvenser, lave frekvenser, dybe, og du har lilla, og du har rød, alle farverne ind imellem. Orange, gul, grøn, blå og så videre. Vil du benægte, at du har lys, kraftig lys, jeg kan se noget, intet lys, når der er mørkt, jeg kan ikke se noget. Alle de her ting hænger sammen, musik, lyd, frekvens, og jeg sidder lige nu og giver dig geninøglerne, som du kan lave alle opfindelser med på jordkloden, men beware and behold. Beware and behold. Beware and behold. Sådan 10, 9, 8-agtigt i 1. Jeg har til 13.30. Så vi er lidt over en halv time tilbage. Kom temmelig meget ud af en tangent der, men når jeg først begynder at snakke, så får jeg brug for at komme ud med de der ting. Så det er nogle af de spirituelle ting, der underbygger det, jeg ved om de her ting. Og hvis du er heldig nok til at se de her esoteriske ting, så er det fordi, du er udvalgt. Det er meget få mennesker, der finder ud af det i deres livstid. Meget få mennesker. Hvis du er en af de få heldige, der ser det, så er du udvalgt. Hvilket også er årsag til at overhovedet gå op, om jeg har 1 milliard subscribers eller 5. Fordi gider jeg at være lakserytter om 2 minutter, så laver jeg en eller anden ligegyldig blip. Jeg kan ikke engang simulere den der energi og ligegyldigt med børn og for at forældrene kan sidde, de ser
en eller anden ond konspiration derovre, eller gider jeg selv fortælle sandheden til 5 gutter, der lytter til, hvad jeg siger, og starte en bibbing-bevægelse, og få skabt noget værdi, generere noget økonomi, få nogle koner, få nogle børn, bygge en verden, der er værd at leve i, en verden, der er værd at være i, en verden, der er bedre. Jeg tror, jeg vælger nummer 2, men du kan bare det, du har lyst til, ikke? Og så ses vi om 5 år, ser hvordan det er gået. Okay, det er fint. Hej. Så går vi ned i træning og livet. Der vil jeg gerne lave sådan en stor metafor for livet i forhold til træning. Udover for at helt tilbage til mind body, at du har mind and body. Ikke? Mind er obviously det feminine, body er det maskuline. Det maskuline er det fysiske, lad os sige det synlige mangler bedre. Det feminine er det immaterielle, det usynlige mangler bedre. Så når du har, yogien og guruen, lad os sige, som på dansk hedder strækkeren og reflektoren, så strækkeren er den maskuline. Og det, allerede der kan du se, hvor dårlige mænd er i dag. De er ikke engang over i strækkeren. Hvis du virkelig var en mand, som du siger, at du er sådan en stor hård mand, der spiser 200 kilo kød om dagen, og du bare, der er ikke noget, der skal røre ved dig, eller pille ved dig, eller sige noget, så, du ved, så begynder du at vise tænder, du ved ikke, hvorfor strækker du så ikke? Hvorfor har du så ikke kontrol over din krop? Når du står også nede i træningscenter og løfter 300 kilo jern hver dag. Ja, men det er jo ikke at have kropskontrol. At have kropskontrol, det er at være smidig og kunne reflektere til at man give dig en demonstration. Greb du den, for jeg sendte bolden til dig videre der? Se, vi gjorde så i eget tab. Så i hvert fald, så er strækkeren den ultimative mand, som har den ultimative kontrol over sin krop. Og reflektoren er den ultimative kvinde, men det er ikke noget med køn at gøre. Det er kun maskulin og feminin energi, som igen bare ild og vand, alle elementer, alle energier, alle køn af os alle sammen. Så det er godt, at vi har de her quote-unquote ting med benene, der så kan gøre noget. Don't get carried away, it carries zero significance. Alle har været alt i tidligere liv. Alle mænd har været kvinder i tidligere liv i alle aldre. Alle kvinder har været mænd i tidligere liv i alle aldre. Så der er intet i det, okay? Så vi har nogle inkarnationer nu, hvor der er nogle lessons, vi skal lære, nogle ting, vi skal lære, hvor der er nogle karmiske lessons, cirkelser, cirkelader, lektioner, blokader, bevægelser, lektier, energier, stagnant, op og ned. Nå, anyways, jeg kan blive ved med at tage op af det der well, og trække lige op handen, men you mother bibs must be bib. Thinking Magnus can't put another bib and bib up the hat. Så, metafor omkring det, nu vil jeg bare gøre det med mig, bare lige færdig først. Strækkeren, han strækker sin krop, og for blandt den sammen med, en metafor for livet, så er det jo, at man tror, man har nogle grænser. Min arm kan nå herud, og så hvis man sidder der i noget tid, så begynder man lige pludselig at bevæge sig længere. Så begynder man også at tænke andre tanker, og man begynder at forstå, hvad det vil sige at vokse. Hvad vil sige et growth mindset versus et fixed mindset. Hvad vil sige at tro på, at ingen er født til storhed. Det er altså noget, man kan lære. Så man sætter sig ned og put in the hours, put in the work, køber adgang til seminarier, ser YouTube-videoerne i det her tilfælde. Ser mine YouTube-videoer, man ser mig nærstudere dem, lytter til dem, man går i seng, lytter til dem, når man kører på arbejde, så vil du også opnå de resultater, du drømmer om. Lyt til mine videoer dag ind, dag ud, nat og dag, så meget du kan lytte til lyden af min stemme. Okay? Den er healende, helbredende, der er hemmelighed, inden jeg engang kan afsløre for dig nu, som nok først bliver afsløret om 10 års tid. Okay? Det er strækkeren. I forhold til reflektoren, reflektere, hvad var det, der skete, og ikke på den der tabermåde og lavt-energifrekvensmåde med sådan noget uretfærdigt med, så skyder jeg bare en masse usikkerhed ind i ligningen og bare skyder ind over dig. Reflektere med synspunktet. Så hvis du ikke kender synspunktet, så læs min bog. Der står hele synspunktet. Kanaliseret ud Guds ord gennem mig. I hvor mange sider der er, 28 eller hvad det er. Og jeg starter en bogklub og det ene eller det andet lige om lidt. Som du kan være med i. Så jeg skrev til folk i går. Masser af positiv feedback. En der ringede til mig og sagde, at jeg skal altså have det der nu. For energien var så høj. Bare sådan, jeg elsker din vej. Hvordan kan jeg få mere, end man kan starte? Jeg mener, det er lagt i min kalender. At få gjort noget med det. Og ellers så bliver det næste uge.
senest. Så men vi skal nok få det helt klaret, vi skal nok få det helt ordnet. Everything in due time. Alt falder plads af sig selv, alt sker, når det skal. Man skal smide, mens hjernen er varm. Jeg vil bare, det er en måde at sige det på. Men en anden måde at sige det på, det er at stå, at what's meant for you will never miss you. Det der er meningen, at du skal have, vil du altid få. Og det er det mening, du skal have, kan ikke blive taget fra dig. Så hvis du mister noget, om det er så en kæreste, eller et hus, eller en bil, eller hvad det er, så er det bare en mening, du skal have det. Aldrig være ked af det over det. Bare tænk over, så får jeg nok noget, der er 10 gange bedre næste gang, eller i morgen, eller om 10 år, eller om 1 år, eller hvornår det giver mening. Og det er det, der er en del af synspunktet. Synspunktet kan opsummeres i positiv psykologi og positive tanker. Det kan det, men det bliver bare blandet ind med noget underligt, mystisk, vestlig psykologi, som jeg ikke gider rigtig associere det med. Fordi det er ultimativt spirituelt, mere end det er psykologisk. Og den positive psykologi er blevet mudret til af de der årsager. Og folk, der struggler med det der, kom til mig, vær min elev, vær min disciple, brug tid sammen med mig, lær fra mig, hvordan jeg har gjort det, jeg har gjort, jeg har ledet efter det i 7 år, jeg har spirituelt og mig, hvad meget skal jeg fortælle jer? Jeg er den største gud, jeg er den største yogi, jeg er den største shaman. Shaman dykker ned i sine Pueblos problemer. Jeg har ikke lavet andet at dykke ned i Holbæks problemer de sidste 2 år. Jeg har helbredt Holbæk fra start til finish. Alt godt, der er foregået i byen de sidste, siden jeg kom hjem i 19, har været takket være mig. Jeg giver på nogle statistikker. Der var i 2019 en omsætning på 10 millioner. I handler og detaillivet. Hvad er den på i hvad det var, 23 eller hvad det var? Det var nogle statistikker indsamlet. Det var 410 millioner, et sted med 400 millioner. På den tid, jeg har været her. Som giver mening videnskabeligt, fordi man lavede nogle studier, hvor der er en gruppe af 14 mennesker, der mediterer i lokalsamfund, og så har kriminalitetsraten droppet med 28%. Hvem har kureret Ladegårdsparken og politiet og konflikter mellem det ene og det andet? Og kommunalbestyrelsen og markedspladsen og alkoholikere, bumser, tabere, topniveauer, ledelse og forretninger. Du kigger på ham. Det er jeg. Gratis. Fordi det er sådan, jeg er. Fordi det er bare den type menneske, jeg er. Og jeg forventer intet retur. Jeg gør det bare. For jeg kan ikke gøre andet. Det er automatisk. Jeg er en utrættelig, ustoppelig maskine. Jeg er programmeret fra fødslen til at nå mit mål, uanset hvad det kræver, uanset prisen. Jeg kan ikke fejle. At fejle er ikke en mulighed. Og når jeg er færdig her, så bliver det Sjælland. Og når jeg er færdig der, så bliver det Danmark. Og når jeg er færdig der, så bliver det Norden. Når jeg er færdig der, så bliver det Europa. Når jeg er færdig der, så bliver det Eurasien. Når jeg er færdig der, så bliver det verdenskontinentet. Når jeg er færdig der, så bliver det verden. Når jeg er færdig der, så bliver det solsystem. Når jeg er færdig der, så bliver det galaksen. Når jeg er færdig der, og jeg kan fortsætte. Jeg er en halv time tilbage. Og du ved, det hele startede med mig selv. Det eneste, jeg faktisk har fikset, har været mig selv. Som dykker ned i alt af ingenting, ingenting af alting, og det store af det lille, og det lille af det store, og de små skuder, og den der ser det store, Guds klar, som falder på, og Piet Hein, og de store danske legender, og forskellige arkitekter, som alle sammen har haft genus, altså været besat af en ånd, som er en geni, som bare betyder ånd, som er for fantastisk, som er for fantasme, som betyder spøgelse, som er for animus, animal, animeret, som er fra at have ånd i sig. Så der er ikke andet spiritisme, og der er ikke andet spiritualitet. Folk får det til at virke som om spiritualitet er et eller andet som en eller anden brøkdel, fringe procent af befolkningen går op i sådan 5%, 10%, der læser sig rockkorp, der har krystaller og går op i astrologicharts. Men der er ikke andet end spiritisme. Det er alt, hvad der overhovedet er opfindelser på jordkloden, ting som du ikke engang ser som opfindelser i dag, fordi nu bliver anset som normale bøger, fjernsyn, elektromagnetisme, møbler, mål, polstring, brug af naturen, bomuld, stof, alting. Det hele kommer fra folk, der har været spirituelle og været genier, som ikke betyder andet end, at de har haft ånder i sig. Og de ånder er altså gamle ånder, gode ånder, ånder, der har været her før, og gamle sjæle, der reinkarnerer på jordkloden. Og i ca. 70'erne begyndte vi at reinkarnere en masse høje ånder, der begynder at komme tilbage, som kun har været større i de sidste år. 90'erne kom jeg så, som markerer 2000 år siden Jesus. Og jeg er Jesus sjæl tilbage igen, Jesus og Buddha tilbage igen, reinkarneret. I forhold til hele matematiske sekvens, hvis du undrer lige nu, hvorfor jeg sidder sådan her, så fordi jeg lige sidder og synkroniserer højre vest hjernehalvdel. Jeg lige går tilbage til mit center, og min grounding, og mit punkt og navn, og
er ked af, at min stemme skal lyde skæng, og jeg skal lade som om at spille skuespil, som om at jeg går op i nogle af de her ting. Virkelig, hvis jeg skulle være virkelig overbevist, så ville jeg bare sidde og slappe helt af, og bare lige back, og bare være ligeglad. Så spørg dig selv, hvorfor jeg overhovedet påtager mig den her rolle. Og så hjælpe hvad jeg har sagt tidligere. Og så bede til Gud om, at du for en gang skyld må se lyset, og komme videre med dit usle taberliv. Fordi hold kæft, hvor må det være, den er dejligt. Og folk bliver ved med at snakke med mig, og så siger de til mig, når de møder mig, at vi forstår det godt. Vi kan godt se det. Hvorfor fuck har du så stadig det der fucking lortetaberjob? Så sig det op. Vi forstår det godt, Magnus. Vi er med på det, du snakker om. Hvorfor fuck står du så på det snus op i overlæben, din idiot, mand? Vi forstår det godt, Magnus. Vi er helt med. Vi har altid troet på dig. Så smider du for helvede den der fucking ølflaske ud i skraldespanden og kom videre. Og kom med mig ned og lave et yogahold. I går til fedt og sundt med at finde en fucking legeplads, eller en græsplæne, eller en park, eller fuck der, hvor vi kan stå og strække vores kroppe sammen. Så kom du for helvede og bo et fucking kvarter med mig, eller en fucking aften med mig med lejlighed, så jeg giver dig noget fucking mad. Og vi kan fucking ånden og meditere. Og dyrke yoga for fuck i helvede, hvis du fucking fatter det. Fordi indtil du fucking gør det, og indtil du fucking viser mig, at du gør det, så har du ikke fattet det, hvis du står til mig. Er du med? Så det er fint med dine fucking lortord, men hvad fuck kan jeg bruge dem til? Når der ikke er noget handling bag. All talk, no action. Talking walks, bullshit talks, talks, money talks, bullshit walks. Walk the walk, talk the talk, walk the walk. You talk the talk. Now it's time to walk the walk. I'm right here, dog. Right here. Been here for ages. Don't call this a comeback. We've been here for years. Okay? Nu er computeren ved at gå ud, så jeg tror, jeg giver det 10 minutter til. Kan du klare det, computer? Kan du klare 10 minutter på 10% Revolution MacBook Chip 15 alt muligt? Ja, det kan jeg se, at den godt kan. Fordi jeg har en mikrofon, så jeg kan ikke sætte oplader til. Mikrofonen, den irriterende godt nok, kan man så kalde det, har ret sjovt. Det var ikke inspirerende, så godt nok, så kan man ikke have både opladeren i og sådan noget. Så jeg skal have inkorporeret min rutine, men jeg hjælper ikke dig, når jeg går ned og jeg begynder at fortælle dig mine problemer. Når jeg bygger mig selv op til at være den største coach og den største guru, og have et uendeligt magnetfelt omkring mig overflod, hvad tror du så, der sker, når jeg fortæller dig mit problem, jeg har? Kan du regne ud til, at jeg skal fortælle dig det? Så går du også fuldstændig ned. Så hvor jeg i gamle dage troede, så fortæller jeg dem lige om, at jeg er ikke perfekt. Det gør dem nok glade, så der ikke er så meget pres på dem. Er som om. Nu er jeg dødsdømt til at leve i det helvede, de lever i de næste 2 måneder også, indtil jeg Bibelen tager mig sammen. Hvorfor tror du, jeg har bygget det her liv af ren perfektion? Det skulle jeg så ikke komme og hjælpe dig. Tror du, jeg vil efterlade dig? Tror du, jeg vil leave dig behind? Leave no man behind? Tror du, jeg er soldat? Jeg er soldat i Guds herre. Fuck den der nationale her for en eller anden lortestat, den der lorteregering. Og bip-bap, du er så ikke tilfældig statsoverhoved. Så jeg har fuldstændig bip-bap med, og ikke noget som helst. Jeg er soldat i Guds herre. Soldier of Jah Army. Socha. Og du ved, vinden blæser hårdest i de højeste kroner. Ja, det tror jeg på. Og Gud giver sine sværeste opgaver til sine stærkeste soldater. Ja, det tror jeg på. Ikke bare noget, jeg tror på, begge ting. Noget, jeg ved. Jeg oplevede det first hand, jeg levede bevis. Selvfølgelig kommer jeg til at redde dig. Hvor tror jeg opbygget hele mit liv? Udskiftet kebab, burger, pizza, landgreven, alkohol, stofmisbrug, kokain, kvinder, ligegyldige one night stands, pornografi, masturbation. Shall I go on? Need I go on? Hvor tror jeg udskiftet det? Med svampemix og med alger og moringa og oregano-olie og molinekstrakt og et træningspas, der er afslappet og roligt, og en løberutine og yoga og stræk og meditation og selvudviklingsplatformer, Gaia og fertilitet og åndedrætsøvelser og forbinde mig til en feminin energi og give det til Gud og bede og gå i kirke om søndagen og være med i menighedsrådet. Tror du, det er for sjovt, jeg har gjort det? Eller tror du så, jeg kan komme og hjælpe dig med at gøre det samme? Og gøre så dig en tjeneste, når jeg så fortæller om et eller andet ligegyldigt bullshit,
Men jeg kan ikke huske, hvad fanden det var, så snart med min rutine, jeg lige skal inkorporere. Jeg kan ikke engang fucking huske det, fordi min rutine er så million gange bedre, end hvis man har en rutine helt hold med, bare for at tage det som udgangspunkt. Altså selv hvis min rutine var halvt så god som den er nu, hvilket er umuligt og sandsynligt, at kan komme til at være, men selv hvis den var, så ville det stadig være en milliard gange uendeligt bedre end nummer 2 bedste rutine i Holbæk lige nu. Højst sandsynligt også på hele jorden, højst sandsynligt også i hele multiverset, men lad os bare holde os her som referenceramme. Så det er så god jeg er. Så hvem fuck er du? Hvem fuck er du? Du er ingenting. Så udvis noget fucking respekt. Tak. Så nu håber jeg, når jeg fortæller om det her, at du kan begynde at se det her. For hvis jeg fortæller dig om en ting, og du falder i den fælde, så er det rigtigt, det er mit ansvar, ikke at gøre det. Men det er også dit ansvar at forstå det. Og jeg har mødt mennesker, der har forstået det. Jeg har mødt mange af jer, der har været rigtig kloge. Jeg har mødt mange, der har været rigtig kloge, og det er fedt. Så skal jeg også bare huske, at jeg har nummerne. Jeg kan ikke gøre det, jeg er bare et værktøj for Gud. Så dem af jer, der er rigtig kloge, så bliver jeg rigtig dum. Og dem af jer, der er rigtig dumme, så bliver jeg rigtig klog. Jeg er ingenting, jeg er alting, jeg er alfa, jeg er omega, jeg er høj, jeg er lav, jeg er rig, jeg er fattig, jeg er dum, jeg er klog. Jeg er op, jeg er nede, jeg er god, jeg er ond. Det er bodhisattvaen. Jeg er medicin for dem, der har brug for medicin. Jeg er gift for dem, der har brug for gift. Jeg er skygge for dem, der har brug for skygge. Jeg er sol og lys for dem, der har brug for sol og lys. I don't even decide anymore. Jeg vælger ikke engang mere. Det er rent Gud det hele. Det er bare Gud. Jeg har offret alt, givet alt der. Så sjæl, krop, sind, alt. Det er afkald på det hele. Tag det. Det er ikke mit alligevel. Der er ikke nogen mig. Hvem skulle den mig være, som skulle have det? En eller anden ligegyldig ego-konstrukt, som er bare et dobbeltkonstrukt, som noget vestlig psykologi fra Freud. For på en af illusioner, hvor der findes et eller andet aristotelisk vantage point, hvor der er noget objektivisme. For der må der være noget, der er sat. Hvad med himlen er blå? Hvad med 2 er 4? Hvad med dit? Hvad med dat? Hvad med du lukker din fucking røv? Eller fucking søm og læse min fucking bog? Se min fucking YouTube-videoer? Hvad med fucking det? I stedet for at se din lortefjernsyn og læse din lorteavis. Hvad med fucking det? Var det en mulighed? Okay, tak. Så er der antikken selvfølgelig, hvor man havde de her skulpturer af David og Michelangelo og sådan noget, som alle de her muskler, alle de her sixpack. Hvordan kunne de lave det i antikke Rom og Grækenland? Jeg skal lige se, hvor meget strøm der tilbage, så den ikke går med det. Hvordan kunne de lave det stadig 8? Jamen, fint. Det ville godt være, den holder helt til en halv time. Det tror jeg faktisk, jeg troede, at jeg har tegnet en perfekt måde. Og det er så heller ikke mig, det er så selvfølgelig jer gennem mig. Så tak til folk, og tak til alle, gået forbi min terrasse i dag. Og det er ikke en terrasse, jeg ved. Tak til arbejderne derude, og tak til de tidligere versioner af mig, der er rundt om i køkkenet og energi der. Og tak til alt, i øvrigt. God's given me all this and still I feel no different regardless. What good is first class if my brothers can't sit? That's my next mission, that's why I can't quit. Så i antikken kunne man lave mennesker med lille, sixpacks og gigantiske muskler og læge og lår og alting. Selvfølgelig lille tissemand, diller, fordi det symboliserer høj intelligens. Fordi så har du sex transportation. Der er ikke muligt at se sådan en vulgær kæmpe pik, som man ser i nogle af de der kulturer, sådan en stor rød pik med en dæmonisk ansigt. Det er associeret med dæmonisme og ondskab og djævlen, og folk æder deres fucking kød som fucking dæmoner og svin. Jeg har aldrig set noget så vulgært og klap for hele mit liv. Han er mere kød, han er mere sovs, han er mere vin. Djævlen er bare i dem, ikke? For det sekund, du indtager den første dråbe alkohol, så lover du din frekvens, så får du al-Ghul, som er den arabiske oprindelse til ordet alkohol, som er en gavl. Har du spillet Warcraft, World of Warcraft, Warcraft 3, Frozen Throne, alt det her, vi går ind i lore senere. De her orker, der kommer igennem en portal og kommer ud og drikker noget blod og elver og det ene og det andet, og så kommer nogle mennesker med ind i equation også og ligning, ikke? Og så er der asiater, afrikaner og what have you, ikke? Men hvad hedder det? Det er en gavl, altså det er sådan en ådselsæder, dæmon, skelet, ånd, spøgelse, whatever, ondskabsfuld skabning. Det er den, der besætter dig. Det er ikke et geni. Det er en ond ånd. Alkohol så bliver besat af onde ånder. Du beder om det. Så ånden i glasset, det er det, du sidder og leger med dig selv, og sidder og spiller med dig selv hver aften, du sidder og drikker dig stiv.
og lige synes, du skal åbne en flaske rødvin, fordi nu er det fredag. Går der en time, 2 timer, så sidder du og sover rundt i alt muligt lort og kører alt mulige dumme tanker. Du aner ikke engang selv halvdelen af det. Og tænker alt muligt fucking lort, der forurener hele universet, vores fucking hænder. Stop med det nu. Så er folk kommet til mig, Kan I forstå det her? Mine følgere, mine troede loyale følgere. Kan I forstå det her? Så vil folk komme til mig, kritisere mig for et eller andet. Prøv at se mit liv, prøv at se min rutine. Jeg er fuldstændig ren, sjæl, hjerte, det hele. Når du stopper med at drikke alkohol, og har gjort det lige så lang tid som mig, hvilket kommer til at ske, fordi du drikker det nu, og jeg har været stoppet længere tid end dig, så du kan ikke komme over mig, så kan vi snakke sammen. Så det bliver ikke den her livstid. Men så må du lave nogle kvantespring, mens vi er lige oppe i det hentid, så vi reinkarnerer. Så må du se det. Men du kommer aldrig til at komme foran mig. Jeg er født foran dig. Jeg er født i den her sjælefamilie for at hjælpe med de her ting. Din familie er den største gave, du får, fordi det er de mennesker, du skal løfte, dem du skal hjælpe. Men jeg har bare holdt folk på afstand for at prøve at hjælpe min familie, min far og min bror specifikt, i alle de her år. Og få dem til at indse det. Og nu ser jeg med det her traume, det gamle traume, for da jeg skulle til Colombia og gøre det. Nu er det en fødselsdag på lørdag, hvor jeg har mulighed for at komme ned og se mig spille noget musik på det gamle elefantermusik. Alt er perfekt. Den ligger der. De skal bare sparke til bolden. Bare hugge til bolden. Den sikkerhedsscoring sidder lige i venstre kryds. Bare skyd. Bare fucking skyd. Just do it. Lad være med at snakke. Gå ind i dig selv. Eksploder ind i dig selv. Lav gnosis ind i dig selv. Gnosis med stum G som gnome. Gnosis. Imploder. Eksploder indad. Åbn din chakra. Åbn din shakti. Åbn din kundalini. Stop de dårlige vaner. Kommer til at være en periode med lidt mystisk og lidt dårligt og lidt underligt og lidt ubehag. Ja, Ida og Pingala kommer op igennem rygsøjlen, som de her to feminine, maskuline energier henholdsvis, der åbner din pinealgland, som i går jeg havde den mest voldsomme, vanvittige oplevelse. Prøv at forestille dig at være flad på jorden. Forestil dig, at alt fungerer perfekt. Forestil dig, at du kan kommunikere telepatisk med alle de familiemedlemmer i harmoni, i del af alting. Der er vand, der er mad, der er kærlighed til børnene, alle er i harmoni, det hele går godt. Kan du forestille det? Føles det godt? Ja, super. Godt. Vi har lige maks. Kvarter tilbage her. Det skal jeg altså videre. Men jeg kommer selvfølgelig tilbage. Fejl jeg har begået. Først og fremmest vil jeg sige, de fejl jeg har begået, dem kan du så lære fra mig. Det er derfor, du skal lære fra mig. Okay? Og jeg vil bare gerne sige, at den største åbenbaring, jeg havde i går, en gigantisk Kundalini Awakening session med nogle healere rundt omkring på verden. Noget jeg er en del af, noget af New Mind Start, og som jeg har skabt manifesteret for min hjerne, som er en fantastisk platform, som jeg bruger lige så meget som Gaia. Og Mind Valley, så de her 3 platforme jeg anbefaler til alle, der starter ud med deres spirituelle rejse. Brug dem så meget jeg overhovedet kan. Det vil underbygge og få det til at virke normalt, fordi det normale ting eksisterer i universet. Du kan gå ind og søge på det lige nu. Udover der er YouTube-videoer med Joe Dispenza og Bruce Lipton og William Henry og Greg Braden, tror jeg noget, et eller andet. Prøv at tjekke det ud. Blandt andet arkeolog og sådan noget. Der er det her med menneskers historie også. Mange af de forskellige forfattere fra både Gaia og fra Mind Valley i deres eget respektive univers. Men vi har selvfølgelig forenet os, forbundet os og united os, som man skal jo. Ikke? Enhedslisten og unions, ikke? Fagforeninger og sådan noget. For foreninger, ikke? Slå os sammen, løft i flok. Alene kan vi gøre ting hurtigt, men sammen kan vi nå meget langt. 20 år, 30 år, 40 år, 60 år. Næste inkarnation. Kan jeg følge mig med? Og jeg siger det, fordi jeg elsker at blive med. Den åbenbaring, jeg havde den Kundalini, var så stor. Det var, at dengang, da jeg fik min spirituelle åbenbaring, det var den største fejltagelse, jeg kan fortælle dig. Så det kan jeg gøre nu, fordi jeg har placeret mig selv som kongen. Nu har jeg etableret mig selv som kongen. Jeg har profileret mig, positioneret mig som ekspert, så nu kan jeg fortælle om en fejl. Det kan man ikke i starten. Så mister du folk, så går du ned i en sort rum, og så nu er jeg på toppen af bjerget, nu kommer vi ned i dalen igen, okay? Da jeg begyndte at være spirituel i 2018, jeg fik mig bare ud i Colombia, jeg hørte den historie, som jeg ved at brække, jeg hørte den igen. Jeg tog ayahuasca med en kolonial shaman, Alexander
Nardes Gomez, der er Tasha, der hedder Edis Aya, I kan godt se, han er også en lokal superhelt, der laver filmvideoer med børn, der laver musik og spiller fodbold, og er selvfølgelig også engaged, der er med Ankel ud fra regnskoven, der er nede fra en linje, tjekker gamle shamaner, der har lavet det her brygger, tager det med, og vi er 8 mennesker, og der er et søskendepar, der er en person, og der er en anden person, og kærestepar, der er alt, hvad der skal være. Og vi ligger her og gør det her, og sådan noget, dit og dat. Og den er halskede, og sker en masse ting, men du ved, så blev jeg spirituel, men hvad skete, da jeg kom hjem til Danmark, til Europa, til Holland, var det på det tidspunkt. Så tænkte jeg jo stadig materiale, så tænkte jeg skulle have penge, jeg tænkte, jamen jeg skal være spirituel, du ved, og jeg skal ikke give afkald på alle earthly possessions, så jeg kan blive den største spirituelle leder, der nogensinde eksisterer. Det vidste jeg, det var det, jeg har fået at vide i min syn noget. Jeg var den nye Jesus. Jesus kom til mig og sagde, du er udvalgt. Du er Guds nye udvalgt, du er den nye profet. Jeg var sådan, what in the world, det tror jeg kunne vise mig det. Så viste han mig alle situationer i mit liv, fra du ved, Holland op til det punkt, til skolen i Norge, til Minerva, til min barndom, og bare jeg så min krop udefra i hver situation i mit liv. Alle de samtaler, jeg har haft, alle de skelsættende samtaler, jeg har haft i mit liv, op til det punkt, hvordan det havde været sandt, og at der havde været den ånd, Jesus havde været der, og stod og kiggede på mig, jeg havde sagt de ting, der skulle siges på præcis de tidspunkter, som hele tiden gjorde det rigtigt, fik mig videre, havde fået mig så langt, uden at nogen havde mistet troen på mig. Alle vidste det. Jeg var den sidste, der ikke vidste det. Fordi alle var bare sjæle på den måde, som det var en major en computer simulation, uden at fjerne spændingen fra det. Og det var vildt. Det var åbenbarende. Så jeg kom hjem, så ved jeg bare, at jeg skal ikke på universitetet. Det kunne jeg ikke. Jeg kunne ikke komme op til en forelæsning. Og nu vil min mor, du ved, det er min mor, det siger man ikke til mor. Nu vil min kærlige, elskede mor have, at du ved, jeg får et job, eller jeg går ned på kommunen og kommer i mødeindsatsen. Altså helt ærligt, hvad snakker du om? Det er umuligt, det kan jeg jo ikke. Det vil jo energien jo ikke tillade mig. Og så vil jeg bare indlagt og siger, at jeg har en psykose og får mig til at tage medicin og skizofrenimedicin. Altså prøv nu at høre, det er jo så langt ude, som noget nogensinde har været. Nu snakker jeg til min spirituelle community og mine følgere og folk, der kender mig, folk, der er spirituelle, der ved, hvordan det her fungerer og opererer, ikke? Så jeg ved godt, at jeg bare kunne gøre det, og bare leve som en slave i det med skyggen, det bare være en lille hund, en lille dossal hund over hjørnet, og så er de alle sammen glade. Indtil jeg så går amok, fordi jeg ikke kan leve på den måde, fordi det ikke er sandt, fordi det ikke er overensstemmelse med min sjæl og hvem jeg er, og sandheden ultimativt, og Guds sandhed, universel sandhed, så alle vil begynde at konspirere for at få gjort noget ved det. Og i sidste ende skal jeg ikke blæme nogen andre end mig selv, jeg kan skyde skylden på dem bagefter. Så det er bare ikke en mulighed. Men det er bare for at sige, du ved, hvad man til at tage et job, det kan jeg ikke, fordi energien tillader det ikke. Hvordan bibelsk jeg kunne stå nede i en eller anden forretning lige nu og passe en eller anden boks efter jeg lige har lavet den her video og fortalt alle de ting, jeg har fortalt, og vist alle de ting, jeg ved. Det er jo ikke muligt, det er jo ikke en mulighed, det er jo ikke den vej, jeg skal, det er jo åbenlyst. Men hey, det er ikke dig på overbevist. Det er mig selv, jeg er allerede overbevist. Heldigvis er jeg så heldig, at det hele synkroniseres, og det hele virker, og det med overbevisning, det er, at alt det, der er ment for mig, kommer til mig, og det kommer på det rigtige tidspunkt. Og det der divine timing, guddommelig timing, og hvad hedder det, jeg skal lige tjekke, at det hele fungerer her. Vi er nok kun på 6 nu, ikke? Faktisk på 3. Så giver jeg den altså kun, ud af respekt, så giver jeg den kun 2 minutter til. Så hvis du lader her, det var det samme, der skete dengang. Der ville energien ikke tillade mig, at jeg gik på universitetet. Jeg kunne ikke tage til de forelæsninger, jeg plejede at tage til. Det kunne jeg bare ikke. Det kunne jeg ikke. Det var umuligt. Altså, jeg kan ikke forklare, at når energien ikke tillader dig at gøre noget, det kan jeg ikke forklare. Du er nødt til at selv opleve det. Du kan bare ikke. Og det er jo mærkeligt, at det føles underligt. Det gør det også for mig, fordi det er det, man plejede at gøre. 3 eksempler. Holland. Jeg plejede altid at tage til forelæsninger. Det har jeg gjort de 2 forgangne år, jeg har været. Jeg var den mest talende og snakkende og spørgsmålsstillende til alle forelæsningerne. Fik de højeste karakter? Jeg kunne bare ikke længere. En gang hvor pædagoguddannelsen, der var nogen, der sagde, lorte, råbte til mig, catcallede mig. Jeg kunne bare ikke svare. Jeg kunne ikke, fordi så ville jeg, hvis jeg svarede på det, så ville jeg anerkende, at det var den, jeg var. Energien tillod det ikke. Så havde jeg et kæmpe debat bagefter, en eller anden idiot, der spillede dum, ikke? Fuck dig, man. Nej. Og så der nu med, få et job, Magnus, så få en fast indtægt. Jeg vil gerne, jeg kan bare ikke. Energien tillader mig ikke at gøre det. Men jeg kan sende tilbud til alle virksomheder i Holbæk, komme ud og facilitere, bruge min high energy vibe, skabe resultater for virksomheder, gør det gratis, og hvis det så virker for dem, så kan de betale mig et eller andet, hvad de synes er fair, som højst sandsynligt kommer til at være nok til at kunne betale mine basale udgifter, som primært bare består af husleje og mad. Så, er det okay, at man ikke gør de ting? Ja, det er okay.
uddannelse og job. Det er ikke den verden, vi skal ind i. Vi skal ind i full-time purpose, og jeg skal være spirituel leder, og det er Holbæk, jeg kommer til at være i, og jeg kommer til at flyve fly ind for hele verden til Holbæk, hvor der kommer til at være det bedste resort i verden, og man får de største spirituelle åbenbaringer nogensinde. Og der kommer til at være skuespillere, kendte musikere, alle Holbæk bliver et spirituelt hotspot resort, hvor alle er med i hele byen, og alle synkroniserer omkring det. Det bliver det nye Los Angeles i 90'erne. Det er bare der, vi er nået til på jordkloden lige nu. Det kommer til at spille sin plads. Og bare roligt, og i var der også masser af mystiske ting, og gamle kvinder, der var sindssyge, og gamle prostituerede, håber jeg så, der kommer her, og folk på crack og alt muligt, hvad der ellers var, pistolskyderi og sådan noget. Så det er slet ikke på den måde. Men det er fordi, når du er der, hvor du er, så arbejder lyset og mørket sammen. Så du skal ikke være bange for mørket. Mørket vil også have dig ind i lyset. Okay? Lys og mørke arbejder sammen, og der kan ikke komme mere lys, end at jævnføre teorierne fra kabbalisme. Jeg er nødt til at stoppe nu, fordi min computer er ikke mere batteri, så vi kolder lidt short her. Jeg kan prøve at se, om jeg kan lægge den op på den tid, jeg har tilbage. Der kan ikke komme mere lys ind i dig, end du er klar til at tage imod. Det kan der ikke, fordi så vil lyset destruere dig. Og har lyset lyst til at destruere dig? Nej, lyset har ikke lyst til at destruere dig, for det er lys. Så kommer der ondskab, sådan at du indser det, og sådan at du skubber dig selv og finder ud af, at du vil, og tager handlinger. Det kunne være sådan noget som at sige ja til det tilbud, jeg har sendt dig. Okay, vi ses. Hej.